Fuck det der. Det er den her turnering her. Nu skal vi tænke på den her. Det er den her turnering her nu. Eller du kan komme. Jeg kunne godt have fået på at gå all in der, drenge. Det kunne jeg godt. Og tak for jeres global hype, og tak for jeres good luck. I fucking nice derude i chatten, drenge. Jeg mener det. Elsker jer. Yes, damn, vi er all in. Drenge, det er all in nu. Vi er all in nu. Det er all in det her, og jeg er ligeglad hvad I siger. Det er all in. Nej, kom med en masse spar ud på det flop. Mange all in er der. Jeg er bagud. Ja! Hvor er jeg heldig! Vandt du? Ej, det er fucking drøn det her, man! Jeg kan ikke klare det. Valit! Vi starter dig igen. Jeg kan ikke mere. Jeg vinder begge turneringer, jeg er ligeglad. Fuck det, vi tager det med. Vi tager det hele med, det er lige meget. Vi tager det, drenge. Ej, Valit. Nu kommer min